Har du egentlig set din fader? Sig hejl! Hvad er det, du sidder og siger? Står garanteret et sted og piller ved sig selv. Magnolie! Hvad er det, du sidder og siger? Okay, stop for sig. Nej. Jeg vil have en fed kat, der kan sige mu. Ja, nu begynder du sgu at svige min diller, min lille diller. Bodil sagde, jeg skulle sige det. Det er sgu noget, du tror. Han snakker om fladfisk. Fladfisk. Det er engang, jeg vil trække rent til sidst. Kan får du dog dog? Det behøver virkelig ikke være sådan. Skal vi ikke sætte ild til båden? Nej, nu har jeg sgu også lyst til at pille ved mig selv. Et skib er ligesom en rigtig grim kvinde. Sagde man også om din dejlige mor, men Jeg vil jo bare gerne fisse. du skal altid drikke dig pissestiv, inden du går ombord. Vi er også i min diller. Nej, nu skal jeg være ærlig med jer. Jeg fik knap nok taget røv den her gang. Mener du ikke velkommen ombord? Fladfisk. Bodil. Styr. Fladfisk. Hvad var Det er sejligt ved at være mit unge dag. Det er engang, jeg var tissemand. Ham Ryan Gosling, han var sgu lidt af en cookie. Ja, nu begynder du sgu at svige min diller. Kan får du dog dog?